mye bedre. Man kan måske forebygge, at barnet bliver grimme. Man kan måske bedre påvirke barnet til at have et ordentligt værtsagtigt start på noget. Så der er masser af ting, der står bedre, men stadigvæk, så det kan man andre selv at finde ham på. Jeg kan godt prøve at sagt, at langt ned i det kniske hele. Thank you.